på en Silje. Silje er meget irriteret af flyver. Hun hader flyver. Specielt hendes øjne, de bliver sådan helt svulmet op, hvis der kommer for mange fluer. Derfor er hun super glad, og vi er super glade for, at hun har fået til at prøve det her super lækre Insect Shield-dækken, som Equisana har lavet. Og ikke mindst, det er flot, men ved du hvad, det er jo også effektivt. Det kommer virkelig alle fluerne væk, og midter, og jeg ved ikke hvad. Og derfor bliver det rigtig godt at se nu her senere, når alle de der små dyr, de kommer, hvordan hun tager sig. Hun står meget rolig i sin boks nu, så jeg tror, hun får en rigtig god nat i nat med sit nye Insect Shield-dækken fra Equisana.